Ja. Galleriet er jo været startet omkring 79, 78. Jeg tror. Jeg kan ikke huske det jo. Det var det mindste galleri, der var en anden. Det var faktisk så lille, at det var for lille. Men det er den fordel, at man kunne få kunstnere til at lave udstillinger kun til det sted. Det brugte jeg jo hele en tid på. Det synes jeg var det sjoveste, man kunne gøre det på. Hvordan fik du idéen? Den tror jeg, det var din mor, der gerne havde. Hun sagde, at du skal lave noget. Og jeg har altid lusket rundt på gallerier i København. Ja, det var halvdelen af min studietid, den gik med at kigge på billederne. Og så begyndte jeg med Poul Christensen igen i galleriet. Det åbningsudstilling. De han havde lært mig så meget om, hvad kunst var. Virkelig meget. Kunne alle teknik og var så snart, jeg var god til at fortælle noget kritisk over for folk og sådan noget. Så kan jeg huske, at jeg engang var med inde og se på den frie udstilling, hvor Poulsen var der, og Svend V. Hansen var der. Og Svend V. Hansen sagde, nu må I endelig høre på Poul, for det er nok en af de sidste gange, I får lov til at høre på ham. Så hør efter. Han sagde det. Ja, han var i hvert fald meget mere fuld, end det har været nogensinde. Men han kunne huske alligevel. Poul? Ja. Og helst, han kunne jo bedst lide at sidde på krogen overfor Østerbro. Den lå der krog. Men det startede jeg så med. Og havde kæmpe saler der også. Hvad udstillede han? Grafik og tegninger. Kul. Og kultegninger. Okay. Ja. Og så den der grafik, jeg ved ikke, du kender alle de grafiske arter, han excellerede i. Nej. Men han excellerede jo i alt i træsnit og linoleumsnit og i tegning og i alt hvad man må bruge. Og det Fordering er det, man laver i de der metalplader. Ja, og korstik. Han lavede blandt andet en skideflot bog med om Tom Christensen og hans digtning. Jamen, den har jeg set. Ja.